sådan noget. Alt hænger i laser. Og så kommer vi så ned i kælderen, og ham der følger mig rundt siger, now this is studio one. Og så åbner døren ind til det vildeste studie, jeg nogensinde har set. Og så var det ellers bare, når klokken var 6:30, så var det bare i gang ud over stemmerne. Jeg startede ud for rigtig mange år siden i ungdomshuset med at spille i punkbandet Guddommelig Galskab. Jeg elsker at udfordre musikkens grænser, og det gør man jo ved at være rundt i alle mulige forskellige genrer. Og jeg har virkelig været rundt omkring, før jeg begyndte at skrive til film. No accelerando or anything, it's just... Subito. Yes, like this. Which articulation would you like to... First, no doubt. At skrive til film, det handler rigtig meget om at forstå filmens væsen. Og at forstå, hvordan du kan bruge musikken til at understøtte filmens drama og filmens psykologi. Og det gør du rigtig meget ved at folde ørerne ud, både over for filmens indre stemme og over for instruktøren, og for at forstå instruktørens vision med filmen. Fordi det at være filmkomponist, det handler sindssygt meget om samarbejde og om at være en del af en større helhed. Jeg har lige færdiggjort en master i filmkomposition fra Syddansk Musikkonservatorium. En master i den sammenhæng, det betyder jo, at de tager folk ind, som i forvejen er komponister og i forvejen har lavet rigtig meget musik. Og så lærer man så at sige at få redskaberne til at bruge det, man kan i forvejen, til at skrive til film. Altså musik for mig har aldrig handlet om genre og konventioner. Den har altid på en eller anden måde været en del af noget større, som dybest set handlede om at få fat i folk, begejstre dem, røre dem, og måske få dem til at se tingene fra nogle andre vinkler. Og det er jo på en eller anden måde præcis det handler om, at skrive musik til filmen.